jeg har glædet mig til, det var først og fremmest at sige godt nytår. Så har I sat et meget spændende program op med nogle forskellige foredragsholdere, og det glæder jeg mig også rigtig meget til. Jamen, jeg glæder mig mest til at komme ud og hilse på de kontakter, jeg har ude i Horten, og se programmet i dag. Jeg glæder mig dybest set til at opleve alle de her interessante mennesker. Jeg kommer langvejs fra og har kombineret det med nogle kundebesøg, så jeg synes, at det var en rigtig spændende ting at kunne komme få lov til at være en del af det her. Mens de sidste finder en ledig stol, vil jeg gerne have lov til at byde jer et varmt velkommen til Hortens nytårskur. Skål og velkommen til. Jeg skal fortælle lidt om kunstig intelligens. Hvis vi kigger på det sådan rent globalt, så er det USA, der leder det skarpt fuldt af Kina, som kommer til at overtage. Tak for velkomsten. Der er nogle elementer omkring den måde, vi tænker talent, kapital og sådan vores kultur og mentalitet til tingene. Oplægget om intelligensen AI var sindssygt spændende. Jeg synes, det rører rigtig meget af vores hverdag, jeres hverdag. Og det er helt givet kommet for at blive. Det interesserer mig meget. En spændende eftermiddag her, nogle interessante indlæg. Jamen, jeg synes ligesom Rune, at det var super interessant at høre en belevende og nytænkende politiker tale. Første indlæg, vi så, synes jeg var rigtig spændende omkring den her udvikling derinde for kunstig intelligens. Jeg synes, det var rigtig sjovt at møde ministeren. Ham har jeg ikke set live på noget tidspunkt. Jeg er arkitekt og arbejder med at skabe liv imellem husene. Vi snakker altså om, at det er data. Det er ikke data. Det er data, som er struktureret og labelt og sat op på en måde, du kan